smartphone og kan bare holde den kørende på alkohol online. Så det er vel ikke så dårligt. Det er nu ikke helt enig i. De der æresmedlemsaløjter, vi bliver 60. Jeg synes, de har taget lidt overhånd. Jeg troede ikke, vi skulle blive ved til, at vi var 80 på fulde gardiner. Nej, det kan du være ret i. Men ham, den unge formand der, ikke? Han skulle jo hjælpes. Ja, se nu, Fustasien også løb tom igen. Øj, det er galt. Hej, hvor går det her? Det er fint. Hvad så? Fustasien er løbet tom. Ja, den er løbet tom. Vi kan godt have en bytter, Claus, men ikke mere af det der classic. Så kan du lige så godt give mig Roundup. Selvfølgelig får du ikke klasse. Du ved godt, det drikker også Odense. Men nu siger Roundup. Med de grå hår, har du da ikke fået rigtig Roundup, for det skulle da gå ud. Men på den anden side set, vi har noget, vi skal huske. Det må vi fandme glemme. Vi har nogen, vi skal drikke øl med. Det er jo Palle Alfred. Det er Gunnar. Og der er elektrikere. Alle de andre. Det har jeg helt styr på, Claus. Det er værd med ham, den nye formand. Ja, Albanimanden gider ikke at drikke breezer. Men jeg tror lige, jeg vil tage mig en eftermiddagslur her i solen. Skal du være med? Ja, du siger faktisk noget. Det kan være, at vi skal gå ud efter vores klapstol og tage en stage med, så vi har lidt at sætte og nær bag, mens han snokker jo så helvedes meget, det menneske. Har du ikke nogen hørepropper, jeg kan få at komme i? Nej, Claus, det er dit problem. Men jeg vil lige sige, det er kraftedeme nemt at være med i den her forsamling. I forstår at tage en slapper, mens vi andre, vi knokler. Hold da kæft, det temperament. Hun har du skudt været heldig med. Ja, det må jeg sige. Men det kan hun sgu da lave. Vi skynder mig og henter noget øl og noget. Den der lægstol der. Tak for det, Claus. Hej, Anna. Hej. Hvad siger du til en kop køkkenkaffe? Jo, god idé. Skål, skål. Hvordan går det også med manden? Manden? Hvad for en mand? Er det Jørgensen, du mener? Ham ser jeg skudt meget til her på markedet. Det bliver nu rart, når det bliver overstået, så jeg får ham igen. Nu må vi se, hvis ikke naboen går hen og låner ham. De siger ude i byen, det gør han jo honorerer til. Det er vist en forfærdelig nabo, du har. Men det er jo også rart med lidt aflastning en gang imellem, ikke? Jo, det kan du have fuldstændig ret i. Men det bliver nu rart at få Mogens tilbage. Så kommer vi også af med den der skide kopimaskine. Det er som at have en anden kvinde i huset. Han roder med den hele tiden. Så dels her under markedet. Og han koster. Han skal kopiere hver eneste nat. Det er da lidt mistænkeligt. Ja, det bliver jo rart for jer at komme af med den der skide kopimaskine. Og så kan det jo være, at Mogens han får plads til den der handicapknaller, han så længe har ønsket sig. Skal jeg vide om det? Skal jeg vide, om der bliver plads til dig bagpå? Det kunne måske være en god idé med nogle massende gule hjelme her i afskedshave. Men forresten, hvor blev du af i går aftes? Nu havde det lige så hyggeligt over i Krammerkroner. Pist bare. Pludselig var der bare pist væk. Nu skal jeg sige dig en ting, Marianne. Det er jo ikke et skånejob, jeg har her på markedet, vel? Men nu er vi jo ikke alle sammen lige så gamle som dig, vel, og brug for vores skønhedssøvn. Nej, det synes du selv. Du kan da være glad ved, at der ikke er så mange spejle hernede på markedet. Men nu skulle jeg jo også lige hjem og tørre Mogens' bukser, ikke? Hørte du ikke, at Jens han oversprøjtede ham, dengang at de var ude og ordne noget med vandrørene? Altså, men og så hænderne op i lommen. Det kan simpelthen kun gå galt. Men, Anna, nu må der heller ikke gå for meget hygge i det, vel? Nej. Køkken kalder. Det har også lige lidt rødvin, der skal i sovsen. Vi ses. Yes, hej, hej. Hej, hej. Hej, Karsten. Hej, Mogens. Du ved jo så meget. Jeg har hørt, at du er specialist, eller i hvert fald blevet superbruger på computer. Kan du ikke hjælpe mig, tror du? Jo, hvad er problemet, Karsten? Siger du. Lige pludselig, så var værktøjslinjen væk. Værktøjslinjen? Ja, du ved, den der er for oven. Og det skete lige, mens jeg sagde, at du var ved at skrive beretningen. Men da jeg så trykkede på print,
så kom der 48 sider. Hvad har du gjort? Nej, jeg har ingenting gjort. Amager, jeg har ikke rørt ved noget. Hvad siger du, Anne? Jamen Mogens, kan du ikke huske, hvad vi lærte dengang vi var på EDB-kursus, dengang vi blev 60, dengang vi troede, vi skulle gå på pension fra markedet? Det er rigtigt. Jamen, det er nemt nok, Carsten. Du skal bare trykke på kontrol alt 5 liter, så lige husk at tage en sikkerhedskopi. Ja. Okay, men jeg kan heller ikke komme ind på den danske bank. Carsten, det er jo fordi, det hedder ikke dendanskebank.dk. Det hedder danskebank.dk. Hvad? Har du forresten fået dit nemme idé? NemID? Hvad fanden er nu det for noget? Har det noget med den skide netbank at gøre? Det må vi simpelthen tage en anden dag. Jeg skal hjem og have fundet den værktøjslinje. Hej Carsten. Øj, Carsten, du går ingen steder. Og Kurt, du kan også godt komme herover. Hold da kæft, du er en rigtig krigshumør, hva'? Hvad der er galt? Det skal Rasmus sige. Vi har ingen kaffekopper igen. Det kan jeg godt ikke forstå. Jeg mener, jeg betalte rigtig mange ekstra i år. Hvor er de hen, hvad har I brugt dem til? Men jeg tror faktisk, Marianne, hun har brugt dem til at stable imellem hendes desserter. Det er i og for sig fløjtende lige her med. Jeg skal bruge nogle kaffekopper i morgen tidlig. Hvorfor skal I bestille så snart? Det ender med, at vi skal ud og vaske de brugte kopper op, for at vi det hele taget har nok. Det må du altså. Vi skulle tro, det var det første marked, så lidt styr har I på det. Det må du altså. Vi skal nok bestille nogle flere til næste år. Vi gør det bedste, vi kan. Vi skal undskylde. Det er bare ikke i orden. Jeg er kraftedeme galt. Så blev jeg nødt til at sige til Marianne, at hun blev nødt til at bruge nogle temp til at stable imellem. Hej Anne. Hej, Vivi. Jeg tænkte på alle de der lækre ting, du serverer til frokost op i bestyrelsesformen. De der syltede bunder og den der specielle sennep, du laver. Vil du give os opskrifterne på den? Jeg tror også, der var andre, der ville være interesserede. Jo, jeg vil meget gerne skrive dem ned, og jeg er sikker på, at Mogens og hans elskede kopimaskine gerne kopierer dem. Anne, kan jeg ikke lige få 25 håndværker til krammerkron? Det haster. Ej, det er lidt ubelejligt lige nu. Jeg er på vej over i kunstnervognen. Johnny fra Candice, han sidder derovre og venter på at få et kram. Så jeg skal lige have ordnet slangkrøllerne lidt. Men hvad med chefen? Har han ikke styr på bestillingerne? Chefen, nej, han er indisponibel. Han er på scenen, så han har kun øje for deres forlygter. Mandfolk, hvor herre bevares. Fra næste år, der skal det være slut med, at Mogens og jeg med alle fjæs om søndagen. Mogens og jeg skal gå stille og roligt rundt på markedet og nyde det. Tror I forresten, at jeg får lov til at beholde mine blinkebriller og min blomsterkrans og min paryk, når jeg nu slutter? Ja, det er jeg helt sikker på. Selvfølgelig kan du det. Men hvad synes du ellers om vores nye tøj? Hvor er du heldig, det sidder så godt. Det sidder så malet på dig. Det fremhæver virkelig din figur. Bare det var mig. Altså, nogen har det, og nogen har det ikke. Johnny fra Candice, han mener i hvert fald, jeg har det. Hvor Jørgen, hvad fanden har du gang i? Nej, det vil jeg slet ikke høre om, vi ses. Vivi, kan du hjælpe mig med de mader, fordi hun er slet ikke taget med. Selvfølgelig, der kommer mad, så skal jeg have noget. Nå Mogens, nu når det er vores sidste marked, ikke også? Skulle vi så ikke se, om vi kunne låne tandemmen? I stedet for at tage bussen ind til Odense. Det går ikke, Anne. Du ved jo godt, at jeg slog knæene, dengang jeg faldt ned op fra bordet, da jeg sov uden for bestyrelsen. Mogens. Det var jo ikke knæet, du slog. Det var jo hovedet. Knæet, det var i Tyskland. Nej, det var ikke i Tyskland. Jeg blev lidt svimmel, da vi nåede med bussen til Langeskov, og jeg så faldt ud af bussen. Så har jeg jo fået 2 nye knæ. Ja, sådan går det, når man ikke forstår at holde måde. Hvad fanden, Mogens? Hvad fanden er det for nogle lange skidebord, inden vi står til, de står helt af helvede til? Det er godt nok godt gjort, noget. Frem og lave sådan en stor stykke
Aronsen. Nu må du fandme tage dig sammen og se at gå over og få styr på det. Ja, det skal jeg nok, men jeg skal lige på potten først. Marianne, det bliver som sædvanligt os selv, og bliver nødt til at få styr på det. Mogens, når du nu er færdig med det, du har gang i, skulle vi så ikke tage bussen ind til Odense til lidt hygge og få lidt tid til os selv? Selvfølgelig, og sige tak for i år.